Hvem har lavet den her? Så hvis du ligger servietten derovre. Sara, prøv lige at fortælle. Den, du har bygget den der pizzaovn. Ja. Har du orm i hjernen, eller hvad? Er du murer? Nej, jeg er kok. Er det dit første bygningsværk? Det er det. Ja. Jeg synes, det er benhårdt gået. Men hvordan tror du, du kaster ud det? Vi skulle bruge en ovn. Så måtte du bygge den. Så måtte jeg bygge den, når vi ikke havde den. Du er sindssyg. Det var cirka en måned efter, du var startet her på Krogerup. Rundt regnet. Så tog det lige en måned at lave den klar på rammen. Jeg er imponeret. Vi har drømt om den i 2-3 år, så kommer du og laver den. Voilà. Jeg er stolt af den. Hvad siger børnene til det her? Hvad siger du? Den er pæn. Hvad siger du til din pizza? Men har du smagt den? Nej. Er den stadig over? Skal vi ikke få den i ovnen? Afsted til hest. Så lad mig lige høre en gang. Hvad hedder du? Sissel. Sissel, hvad hedder det? Hvordan har du været at lave pizza her? Det er sjovt. Det er sjovt. Gider du godt lave mad? Ja. Gør du det derhjemme nogle gange? Ja, jeg har en maddag. Har du en maddag? Hvad laver du så på sådan en maddag? Nogle gange laver jeg lasagne og madpandekager. Kan du finde ud af det? Mm. Det synes jeg er sejt. Hvor gammel er du? 7. 7 år? Tak skæbne, mand. Jeg skal hjem og træne med mine børn, tror jeg. Det kunne de altså ikke, da de var 7 år. Er det første gang, du har lavet pizza sådan det her? Du har lavet det derhjemme? Ja. Mm. Så du er faktisk godt erfaren ude i kogekunsten. Hvad skal du være, når du bliver stor, tror du? Aner det ikke. Det skal man heller ikke vide nu. Men du synes, det er sjovt at lave mad? Ja. Det er godt. Kommer du ind fra København? Jeg kommer fra Vandløse. Fra Vandløse. Og så har I fundet her på bundegården? Ja. Vi er glade for, at I kommer. Kommer igen en anden gang, tror du? Ja, det tror jeg. Det er cool. Jamen, du skal vel have... Er din pizza der? Holder du selv øje med den? Mm-hmm. Det er godt. Det går stærkt.